Hej, jeg er Benny One, og velkommen til første episode af BenjiCraft nummer 2. Og det her det bliver sådan lige en developer, det er ikke episode 1 eller noget sådan, det er sådan en beta, BenjiCraft 2 beta. Og det er mere for at fortælle, at der kommer en BenjiCraft 2 meget snart. Vi er faktisk bare lige, mig og Cyber er i gang med at teste lige nu. I kan se, at Cyber tester. Du skal sgu ikke skyde mig. Toilettet virker. Ja, og her er din lort, du har lagt. Tak. Vi har nemlig DecoCraft på, og en masse andre ting. Kan se, vi har lavet sådan et spawn her, og når man kommer ud af spawn, så er der faktisk sådan en skæve blok og sådan noget der. Så der er en masse spændende mods, vi kan kigge på. Hvad er det, jeg har trykket på? Jeg har trykket på det andet. Ah, sådan der. Men det nye spawn, det bliver endnu bedre. Ja, så der skal lave et nyt spawn på tidspunkt. Ja. Og vi har nogle forskellige mods på. Jeg gider faktisk ikke liste dem alle sammen op. Jeg ved ikke, om vi skal lave sådan en liste eller sådan noget med, hvad for nogle mods der på. Altså, men der er i hvert fald planen er... Planen er hvad? Planen er lidt, at jeg vil prøve at få modpacken op på Curse. Ja, og så få den som en officiel modpack. Ja. Og du kommer faktisk også til, du har også nogle server og sådan noget, der du ja. Har. Ja, jeg har nogle server, hvis man donerer 30 kroner om måneden på min stream, så får man adgang til min server i 30 dage, og der vil BenjiCraft så være blandt en af dem. Lige præcis. Så man kan faktisk komme ind og spille sammen med mig, hvis man lyst til det. Nej, mand. Det er bare en hest, der kigger forkert på mig. Åh, jamen det kender jeg godt. Det gør de nogle gange. Ja. Det hester der. Men det er sådan lidt af min pakke af servers. Jeg har noget Fit Beast, Pudgy Ozone, Sky Factory, Hermit Pack, og lidt forskelligt. Alle mulige mærkelige ting, som man også kan join, udover BenjiCraft. Ja. Hvorfor? Jeg får lort på mig hele tiden, men jeg gider ikke. men der er ikke så mange, du ved, maskiner og sådan noget med, men til gengæld så er der en masse dekorative ting, og der er en masse dyr, og der er en masse biomes, og der hvor vi har vores base, det er faktisk et kæmpestort bjerg. Ja. Så det er meget nice. Der var faktisk der var en chance cube her et eller andet sted. Var det? Ja, men vi kan ligesom mange andre YouTubere og streamere, hvis vi ser en chance cube, så skal vi altså have den. Der skulle der et table her. Okay, men der er i hvert fald en masse dyr her, sådan. Og der er en kalkun. der var bare en chance cube, og nu kan jeg bare ikke finde den. Det er fordi, der er fucking blomster. Åh, for satan, der er en hukkorm. Der er en hukkorm! Og Mr. Barney, he's jumping around. Jeg tror, du går forbi den. Den er herovre med mig. Okay, men jeg kommer lige. Jeg tager lige mine glider og flyver afsted. Ja. Og det bliver nok lidt sværere at lave tools, fordi vi har Tinkers Construct på, og den er lidt... What the? Har du spawnet, eller hvad? Nej, de... Nå ja, det er helt tilfældigt, hvis det ikke kom ind der. Ja. Skal vi lige prøve åbningen? Ja, åbningen. Oh, hvad skete der? String! What? Og prøv at se, der er masser af string op i luften. Hvad gør det? Hvorfor? What? Det er bare string. Okay. Vi har så ikke V-minerne på. Jeg troede, det var snubletråd eller et eller andet. Nej, det må jeg sige, det er. Åh, hvad kom der? Ja, sæt bling, og der er en masse redstone. Nej, det er eneste sådan med skiner, der er på... Welcome back. Sæt bling her, what? Okay. Men det eneste sådan high-tech, der er på, det er faktisk det der power armor, vi er på lige nu. Ja. Og det er sådan noget, der er jackpack på, alt muligt crazy shit. Men det er ikke så svært at lave. Nej, og de jo savner... Åh, det er faktisk svært at lave, fordi vi skal bruge en emerald, det er faktisk lidt svært at få fat i. Ja, det er faktisk rigtig noget. Prøv at kigge på den her over, den der giant herovre. Hvorfor ikke? Den der, med gavebånden er en lille smule større. What? Hvordan det? Er det sådan mega lucky, eller hvad? Det ved jeg ikke. Igen. Ingenting. Nå, prøv at åbne den her. Det ved jeg ikke. Wow, for satan! Hvorfor løber Måns 2 rundt her? Måns? Hvorfor er der en hukkorm, der hedder Måns 2? Det er sikkert skyggen. Skyggen? Du skal altså ikke navngive vores dyr, altså. Hej. Det. Måns 2. Jeg står med hjælp. Ah! Jeg er sådan en psykopat, ham her. Hvad laver du? Don't destroy. I made this. Jeg var faktisk... Okay, prøv at se, der var en chance cube hernede. What? Under jorden. What? Det er en journey. Hvad er det her? Det er en sindssyg en. Åbn. Okay, klar. Der er fucking string her. Ja. Brænd det, man kan ikke brænde det. Det kan man ikke. Så vi har V-miner på, så skulle vi fjerne det. Har vi ikke det på? Nej. Jo. Er du klar? Vi har Tinkers Construct Tools. Er du klar? Jeg sidder nu. Skal man slå den? Ja, slå den.
Diskobord. Hvad sker der? Hvad sker der? Pas på, Mr. Bunny! Pas på! Hvad kommer til at ske? What? Hvad fuser? Det var Bonnie og Flife, der tog den. Nej, der kom her. Der. Jeg tænkte bare, what? Jeg er som fedt en dår på mig. Det er en beacon. Ja. Det var bare en beacon. Det der string der, ikke? Ja. Det er mega irriterende. Made a different paint key? Upon you. What? Nej, nej, nej! Ja. Ah! Kom lige, og jeg spawner nede i under vandet. Den så jeg bare overhovedet ikke, den der. Okay. Men det fede er, når man så dør, så ja, så er der en kiste, eller sådan en gravsten, ja, hvor alle dine ting ligger i. Yes. Så du mister ikke dine ting. Det er meget rart. Det er meget rart, ja. Og nu er vi faktisk kommet, jeg ved ikke med dig, men jeg kommer tilbage til vores base lige nu. Og du bare trykker hold, skulle se her. Nej, det er ikke så meget det, det var mig, jeg skulle lige, jeg lige vise basen. Okay. Ja, okay. Nå. Lige meget. Okay. Men kan du ikke bare begå selvmord igen, så? Nej, nej. Begå selvmord igen? Hvad snakker du om? Jeg dræbte dig selv. Jeg skal lige have mine ting. Det ligger herovre. Ja. Nå, nej. Åh, fuck, man. Den sprang jo, så det kan godt være, den er sprunget. Nej, den er der. Min græv. Se, hvor armer vi har, hva'? Med den der bag, vi har, den her læderbag, så har den så... Ja. Nej, den har jeg ikke ting i. Den er... Nej, det har jeg også ikke. Det er lidt frustrerende. Ja, nu se... Seng, kompas, pickaxe... Shit, crossbow. Man, jeg har din crossbow. Ja, så har vi alle tingene herovre. Min ekstra bag, jeg, som jeg lavede. Jeg har din lort også, har jeg. Den beholder du bare. Okay. Jeg bruger ikke... Min våben, den stegepanden. Er du klar? Nu ser jeg. Og det er Tinkers Construct, og det Tinkers Construct kan godt være lidt svært, fordi at, vi havde haft nogle problemer, fordi man skal ikke sådan opgradere sine tools. Men når jeg er i gang lave en list med det, så hvis man godt selv vil join Benchcraft, så kan I se ud en guide til, hvordan man bruger det. Det var i hvert fald lidt svært for mig i hvert fald i starten, lige at finde ud af, hvad fanden de du er også en duper, altså du kan ikke... Pas på ild! Bare ild? Er der mere ild her? Prøv at se, der er fysisk ild. Fysisk skilt, hvad snakker du? Ja, det her. Why not? Ja, det her. Har du fået det på dig, eller hvad? Værsgo. En gave til dig. Og gaven er ild. Au. Lad være! Jeg dør! Lad være! Don't. Skulle du ikke se basen? Nej. Skal vi lige... Var der flere, eller hvad? Altså, jeg kan bare spawn flere. Jeg er OP, jo. Så spawn nogle flere, mand. Kom så. Okay. Hvordan laver man en chance cubes? Kan man ikke lave. Kan man ikke det? Jo, Master Lab Sully. Og det er jo mega nice. Hvem den er en psykopat? Nå, se, vi prøver. Det kan bare lapis. Nice. Og så er der sådan en liste her med hvad ting, der kan spawne. Spawne nogle flere, eller hvad? Er klar? Har du skruer for lyden? Er klar? Skruer for lyden? What? What? Hvad er det? Det er en giant chance cube. Oh! Nej! Oh! Pas på Bonnie! Oh! Oh! Og jeg prøver lige at spawne sådan til. De sådan stopper nogensinde, altså. What the fuck, man? Vi bare ved. Fuck, man. Der er en der. Din tur til åbne. Okay. Fuck. Jeg holder mig lidt tilbage. Ja, jeg er med. Hey, sammen igen! Run away! Tilbage i sporen. Det kommer også bare, Hvor hende er det? Så skal det så op efter... Oh, fuck. Ding! Der er det, mand! Sådan der! Hvad, er der mis? Oh, der er potions! Potions! What? Er det bare potions, det der? Ja, yeah, det er bare sindssygt effekt. What, det er bare sådan en sprayer bare ud med potions. Hvad sker der? Hvad sker der, man? Oh, jeg dør, man. Oh!
Hvorfor? Hvorfor? Hvad? Jeg døde af dig? Ja, det er fordi, at du hedder... Ja. Fordi hvad? Fordi det var mig, der startede Kernskuben. Hvordan er... Hvad sker der med den creeper der på? Fuck, jeg gør ikke. Du er usynlig også. What the fuck? Du er usynlig lige nu, så du løber bare rundt uden hoved på. På 2.5. Okay. Nå, det er fordi, jeg har invisibility. Hvad fuck? Jeg vil stå ihjel hele tiden. Jeg tager lige en sikker Men jeg tror, jeg har... Hvor er min gravsten af? Er den her? Det ved jeg ikke. Du kan bare følge en journey map. Den blev smadret. Nå. Åh, det er en god man. Det er godt, vi skal starte forfra, hva'? Ja, det gør man. En god ting. Jeg så faktisk tænkt... Giant change cube, hvor fanden er det med? Hvad så? Din er her. Hvordan laver du en giant change cube? Kan du ikke. Du får dem i rewards og sådan nogle ting. Så din ting ligger her, Benny. Jeg ved godt, men jeg har ikke plads til dem. Nå. Du kommer, du dræber dig selv. Hvad spørger Benny, jeg kommer? Hvorfor? Jeg har ikke noget skin på. Det ved jeg ikke. Så må I hjælpe. De har vi med skoven, mand. Det er stipet, mener jeg. Og jeg har ikke min lædertaske. Jo, den er derovre. Den hvor? Er der. Hvor? Lige der. Nu står du på den. Sådan der. Ja. Godt. Det er faktisk min, episode 4 af Benjicraft, det her. Ja, det, jeg har bare slet ikke været med det. Prøv lige at spørge lige en gang til sådan en kæmpe en. Okay, er du klar? Så skruer vi lige helt op for lyden. Så ser jeg. Option, sounds. Sådan der. Og klar? Ja. Sikkert. Boom! Indtil videre har det ikke været noget godt ved dem der, synes jeg. Nej. What? Hvad sker der? Er den en spawn-award, så kan jeg ikke fjerne den, eller hvad? Ja. Nej, den er samme igen! Oh my god. De bare, take it, shower, yes, yes, jeg dør. I need it. Wow, boys. Den sprayer bare helt vildt, jo. Nu kommer skyggen fra mig her. Altså, det er sjovt, når jeg nogle gange så spawner jeg ned under vandet, og nu spawner jeg på toppen af spawnen. Ja. Nå. Og sådan er det. Ja. Og se det indtil. Okay, så kan I... One more. Nu beslutter mig. Game mode... 1. Og så tror jeg, jeg sad ved siden her jo. Okay. Men det er i hvert fald Benjicraft, og jeg håber i hvert fald, at mange af jer vil embrace det, og jeg håber, at I vil have en serie med Benjicraft 2. Hvis I vidste, må jeg huske at like. Er klar? Ja. Forresten, det er fordi, vi er inde på sporen, altså lige, du skal lige ende og åbne den. Åh, ja. Så, ja, vi er inde for sporen, så Mac. Så lige væk. Og det passer også fint, for vi skal til afsted nemlig. Ja, det er bare til at holde. Hvorfor? Sæt den nu! Er det for huset derovre? Det er bare nogle, der spawner de hus der. Okay. Og så er der et dungeon nede under, faktisk. BOOM! Hvis det nu er det samme igen, ikke? Hvad sker der? What? Hvad er det? Det er... står der Inception i chatten? Inverter en blokke, eller hvad? Det er inverter helt chunken. Sten. Nej, den vender helt chunken på hovedet. What? Der står Inception på under i din chat, ikke? Og så må jeg vende chunken om, eller hvad? Den vender simpelthen chunken på hovedet. What? Der, hvad er det her så? Der er en tunnel nede nu. Det er fordi, crazy. der var en grot et eller andet sted, jo. Crazy. Du gør det samme igen. Okay, tager vi den her. Nu vender den tilbage igen, eller hvad? Nu vender den tilbage igen! Jeg fik Inception-blokken igen, så den vendte hele chunken tilbage igen. Hvorfor er der nogle klump 3 der? Åh, ja, vi ses i hvert fald. Jeg håber i hvert fald, at vi tager godt mod Benjicraft, når den kommer ud på et tidspunkt. Ja, vi ses. Hej.